Og der skal lige også have noget andet installeret. Eller lige lukkes. Hvad sker der? Jeg skal lige downloade noget andet, så jeg kan bruge den. Nå, det er dig, der gør noget. Ja. Hvor er det, der kunne søge hen? 2 sekunder. Jeg kan se en skål lige nu. Kender du en side, der hedder RedTube? Ja. Nå, hvad er det for noget så? Hvad? Hvad er det for noget? Okay. Mhm. Det kan jeg se. Nå. Men min mor har gjort sådan, at man ikke kan gøre det. Jeg kan ikke gøre noget lige nu. På den der. Jeg skal lige se, hvad den hedder. Den der hjemmeside der. Det er forkert hjemmeside. Nej.